Hvor er mor? Jeg skulle hilse at sige fra mor, hun vil flytte hen i et andet hus, hvor der ikke er hvide mus i soveværelset. Hvide mus? Jamen, de forsvandt, da hun fik en blot i mage. Så min lille ven, så skal vi bare rundt om basen. Og så... Morgen. Undskyld. Vi kommer nok til at have noget mere is, nogle flere glas og noget mere vodka. Gud, har I set æggerne for 2 hoveder? Hvordan kan du holde det ud i den varme? Må I være frisk? Gud, bevares. Men du kunne i hvert fald tage den ene hat af. Det er ikke meget ved at være millionær, når man aldrig har nogen penge på lommen. Det er sgu da også mine millioner. Og mine? Ja, og mine. Egon, du vil være fedtrøv. Så er det godt. Må vi være fri for det fordrukne sludder lige fra morgenstunden? Hvad tror I, der vil ske, hvis jeg ikke passer på pengene? Jeg spørger bare. Hvad vil I så gøre? Jeg vil rejse hjem. Røvl. Jo, jeg vil. Jeg vil rejse hjem og gå på arbejde. Hold da op. Jeg vil rejse hjem og gå på arbejde hver morgen i regnvejr. Hold så op med det pjat. Du skal dels ikke sige pjat til mig. Hold nu kæft for fanden. Vi skulle investere pengene. Det er godt, Kjeld. Bare sig noget til den. Hold så op for fanden. Vi skulle investere penge i stedet for at rende rundt med min røde kuffert. Det er pløk og åndssvagt. Det er skide godt, Benny. Så kunne vi få nogle renter og noget udbytte, og så kunne vi få nogle skillinger at bruge. Pjat. Vi er ikke rigtig kloge. Så, Børge. Du kunne sgu godt have snakket med de der folk fra det firma. Vi kan tale om. Vi skal ikke have noget med dem og deres multinationale svindelstreger at gøre. De er ved at gå fallit. Alle deres projekter er ved at gå i stå. De mangler kapital. De vil gøre hvad som helst for at skaffe penge. De kommer ud på at snyde og bedrage os. Vi kunne da have snakket med dem. Ikke tale om. Pengene bliver her hos mig. Hele tiden, altid. Når der er 2 hoveder, så må du jo også have 2 fedterøv. Ti stille. Hov! Vil I da den være? Hej, hvad er jer? Skal I ikke have en lille en? Lad være med det! Det må jeg ikke! Stop den tyven! Benny! Kjeld! Ivane! Gud, nej, Egon. Hvad laver du dernede? Er druknet? Hold så med det pjat og skaff en stige. Kjeld og Benny. Skynd jer kom. Egon er død.